Nu skal vi til at læse efter popcornmetoden. Så lige om lidt, så hælder jeg popcorn ud på gulvet. Og når jeg siger popcorn, så må I sus hen og tage et stykke popcorn. Læs det, rend op på scenen, og så læg den ved det rigtige billede. Er I klar? I går lige et skridt tilbage. Popcorn! Nu er jeg en gipsfrø. Jeg hopper fra sten til sten. Kom så mig. Mit hoved under Nu prøver vi så lige at læse bogen. Og I starter ved hver sin ende, og I skiftes til at læse den. For så på den måde kontrollerer vi også, om I har fået dem lagt de rigtige steder. Nu er jeg en farlig løv. Jeg sniger mig som en farlig løv. Jeg hopper fra sten til sten. Nu er jeg en stor flyver. Jeg flyver over en by. Og se nu er jeg en lille fugl. Var I enige om rækkefølgen? Ja. Super. Så får I et lille stykke arbejde der og krølle sædlerne sammen igen og putte dem her i en af gangen, så de ikke bliver krøllet sammen. Ja.